Hey, videre, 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 videre! Meget mere. Der. Ja. Og spille, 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 spille. Ja, ikke det. Jeg har ude! Kom, tag imod, Stine. Dennis, du har lige set 17-2 spille mod Brøndby, og du havde en del spillere med fra uge 15. Hvordan synes du, de klarede det? Jeg synes, de klarede det rigtig, rigtig godt. Vi havde hele bagkæden med, fire mand. Det var dejligt at se vores spillere få spilletid. Det var rigtig rart at se, dem holde nullet her i sådan en kamp her. De viste god format, så det var rigtig fedt at se. Det var fedt at se dem tage ansvar, især på et højere niveau, så det var rigtig dejligt at se. Men det er vel også rart, at de får noget kamp i benene? Ja, man kan sige, at vi er rigtig mange til forsvaret. Vi er 9 spillere, der kæmper om 4 pladser. Så er der altid nogen sidder over. Og derfor er det vigtigt, at man går ind og tager ansvar i en kamp som her. Og det har vi også gjort. Så det var dejligt at få spilletid til alle. Og det var dejligt at få set dem i aktion.